Hvad så det alt sammen? Det er QVTC, og jeg er tilbage med endnu et afsnit af Pixelmon. Og som I nok kan se, så har jeg fundet nogle diamonds her. Og dem har jeg været på udkig efter, fordi vi mangler nemlig nogle ting og sager, så vi kan komme lidt videre. Vi mangler nemlig at lave en healer i mit og Dunes hjem. Og ja, så vi mangler nogle diamonds der. Eller i hvert fald en enkelt. Og så kan det også godt være, at vi har mulighed for en enchant nu. Men I kan nok se, at min Squirtle ikke længere er en Squirtle. Og det er blevet til en Blastoise. Så der kommer lige nogle klip her, som I kan se, hvor det er, at den udvikler sig. Den udvikler sig! Hvad skal der ske? Okay, efter Squirtle, så kommer... Hvad kommer så? At den må lige så lille, som Squirtle var. Det bliver jo interessant nok. At se, om den, om den bliver mere... Nå, War Turtle. Hvor stor er du så? Du er stadig sådan en bitte splice. Men du er cool nok. Så nu har vi fået en War Turtle. Eller War. War Turtle. Det var meget godt. Nu evolver den. Det var super godt, at jeg fik et Og hvad er det, der evolver? Det er min War Turtle. Der bliver den Blastoise. Allerede level 18. Ja, 34, tror jeg. Oj. Har du været inde og se, om du bør udsætte din niveau, for der er nogle attacks, du ikke kan få? Nå, men, det er lidt sent. It's too late now. Ja, fordi nu er han blevet en Blastoise. Fuck, den lille Blastoise, du fucking nuttet! Du er så nuttet! Ja. Yeah. Prøv at se. Kan du ride på din Blastoise? Ja, ja. Men er den ikke mega nuttet? Altså, jeg er næsten lige så høj som den, tror jeg. Den er fucking nuttet. Ja, jeg har set. Den er den lille gut. Den er på størrelse med dig. Hvor stor butten er? Dobbelt så stor, tror jeg. Tre gange, tror jeg. Wow. Jeg elsker den. Så den er jo blevet rigtig, rigtig fin nu. Men vi skal lave en healer, og jeg har lige kigget på en opskrift på, hvordan man laver den. Så hvis det er forkert, så blamer vi opskriften. Men man skal bruge 4 stykker jern her, 4 aluminiumsplader og en diamant. Og det er forkert. Så det er fordi, jeg har byttet om på aluminium og jernet. Så det er jo super fedt. Sådan der. Så har vi en healer her. Og der er nogen, der spurgte mig, eller spurgte os i kommentarerne sidste afsnit, hvorfor vi ikke tog den der healer over i centret, der var derover et sted. Ja, den er faktisk derover. Og det er så simpelthen fordi, at jeg føler ikke, at vi skal stjæle på den måde. Så... Og hvis der nu kom nogen forbi og så et center og tænkte, jeg kan få healet min Pokémon, og det så ikke er muligt at heale dem, så vil jeg i hvert fald føle, at det var ret irriterende, at folk har taget dem. Så det er egentlig grunden til, at jeg besluttede mig for, at vi skulle lave en selv, og jeg healede lige min Pokémon, uden at det var nødvendigt. Men I kan lige se et kig på min Blastoise. Ja, den er i level 38. Jeg har PT lukket, for at den kan... Jeg har lukket for, at den kan stige levels. Og jeg har fået Bite, Skull Bash, Water Pulse og Aqua Tail. Så det er super fedt. Og så har jeg også fået fanget mig en Kadabra. Jeg fangede den som en Kadabra, fordi jeg spurgte folk, jeg snakkede med på det tidspunkt, om det var den mindste udvikling, og det sagde de. Men der er åbenbart en Abra, og så kommer der en Kadabra, og så er der en Alakazam. Men som udgangspunkt, så tror jeg bare, at jeg træner den her lidt op. Og det er jo egentlig meget fint. Den er i hvert fald udmærket til formålet lige nu. Det kan godt være, at jeg finder en Abra på et tidspunkt. Men jeg fangede egentlig også den her, fordi at den var forholdsvis lille, så jeg tænkte, den måske var pygmæ. Men jeg tror muligvis, jeg går væk fra det der med, at jeg havde den idé, at jeg ville kun fange pygmæer. Men den her, den har simpelthen small growth. Så den tror jeg også kan gå an, fordi den er rimelig nu så alligevel. Og Blastoise er egentlig ordinary, men den er rimelig lille alligevel. Så jeg tror bare, at jeg går efter nogle små Pokémon'er, frem for at måske at gå efter Pygmæ, fordi jeg tror, det bliver sådan lidt for tidskrævende. Og der er faktisk en mini Kadabra lige herover. Jeg tror faktisk, den er mindre end min Kadabra. Vi kan lige prøve at kigge. Der er en Pikachu level 48, 44 hedder det. Ej, den er nok omtrent samme størrelse. Ja. Lad os bare lige dræbe den. Og så tænker I måske, hvad skal vi lave i dag? Og den forsvandt lige. Åh, verdens mindste Pikachu. Det er nok ikke verdens mindste Pikachu.
tror jeg, man kan fange den direkte. Jeg har nogle duskball, og eftersom det er nat, så kan det være, at det er nemmere at fange den nu. Og nu venter vi simpelthen bare på... Jeg fik Pikachu. Okay, lad os lige kigge på, hvor stor du er. Du er en pygmæ. Vi fik en pygmæ, Pikachu. Det var faktisk sådan lidt uventet. Det havde jeg ikke lige set komme. Åh, det er ikke min Pikachu. Så det er super fedt, det der. Men det vidner jo også bare om, at vi faktisk kan fange nogle low-level Pokémon'er, uden egentlig at skulle kæmpe imod dem. Fordi jeg var lidt nervøs for, om det var muligt. Fordi at jeg har jo, som I måske kan se, trænet mine Pokémon'er lidt for højt op, uden reelt at fange nogle nye, og ligesom replace dem, eller ligesom have muligheden for at fange. Så nu har vi faktisk en tredje Pokémon, som er en Pikachu, som jeg ikke rigtig lige havde planer om, jeg skulle fange. Men Pikachu er da super fedt alligevel. Og her har jeg så min lille Great Ball. Jeg tror, det er Great Balls, jeg har plantet til at kunne, høste. Eller også så er det Dusk Ball. Det er nok Great Ball egentlig. Jeg ved det ikke. Så det er bare, ja. Men vi skal over og kæmpe imod det første gym. Og det bliver da super fedt. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogen, der har prøvet kræfter med et gym endnu. Men det har jeg i hvert fald tænkt mig, at jeg skal nu. Så har jeg lige fået healet mine Pokémon'er af hende her Karina, som man ikke må kæmpe imod. Fordi så får man rimelig mange slag. Men vi skal simpelthen over til Extreme Health, som er et gym fra 16 til 25. Og det betyder bare, at de Pokémon'er, vi møder, er mellem 16 og 25. Så det skal nok blive rigtig sjovt. Jeg håber selvfølgelig, at der vil være en lille udfordring som minimum. Men vi skal kæmpe mod de her to først, og så er der vel egentlig op til os selv, hvilken en vi vil kæmpe imod først. Jeg tror, vi bruger Kadabra. Og vi skal møde en Rhyhorn. Og der var nogen af jer, der sagde, at jeg brugte en forkert, hvad kalder man det, skill imod en Pokémon, da jeg spillede mod Duen, eller kæmpede mod Duen. Og det vil jeg selvfølgelig prøve at rette op på, men I skal allerede nu være klar over, at jeg ikke er den bedste til Pokémon, og har aldrig været det, og bliver det nok heller ikke, så det er hovedsageligt bare ren, for sjov alt sammen, ikke? Så er I advaret, så hvis I kommer for at se noget virkelig seriøst Pokémon, så er I nok gået til det forkerte sted. Nå, men det går jo meget godt indtil videre, vi har lige klaret de to første her, og har mistet lidt liv med mine Kadabra, men så skal vi simpelthen imod Brock. Hvis vi kigger her, så er de her i level 1, og Brock er i level 16, ikke? Så noget siger mig, at han muligvis kunne være lidt svagere. Vi skal spille mod en... Ja, okay, det kan godt være, at... Jo. Den fainted. Den døde. Eller den døde ikke, den fainted, som jeg lige sagde. Men lad os da prøve at se. Den er i level 22. Skal vi prøve en Water Pulse? Ja, den døde. Rimelig, det var også et critical hit. Aqua Tail. Booyah. Og Water Pulse. Den er overlevet faktisk. Og der mistede vi vores første liv med Blastoise. Og så vandt jeg simpelthen vores første emblem. Der er faktisk nogen, der har været her allerede, kan jeg se. Fordi der mangler en. Så vi har faktisk nu en Builder Badge. Jeg tager lige et screenshot til thumbnailen. Booyah. Sådan der. Og vi har vores første badge. Og det er jo super fedt. Så er vi jo allerede godt på vej. Lad os lige tage her og kæmpe mod vores venlige politimand her. Ja, det kan godt være, vi taber. Det kan også godt være, vi vinder. Jeg tror muligvis, vi vinder. Men så er vi simpelthen klaret første gym. Og så er det egentlig bare at kæmpe os op imod det næste. Men jeg tænker, at vi måske... skal prøve at se, om vi kan finde en lille ting i dag. Jeg vil ikke røbe endnu, hvad det er, at vi er på udkig efter, men jeg skal i hvert fald lige heale de her, og så vender jeg tilbage lige om lidt. Tror I, den her Mareep er et... eller er den der min? Nej, det er ikke en Mareep. Hvor blev du af? Du er her, tror jeg. At du er en pygmæ? Lige prøv at... Okay, vi prøver lige at se, om vi kan skade den ned, uden at dø selv. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvad der er godt fra Pikachus side. Jeg tror umiddelbart, at Thunder Shock er det, der fungerer bedst. Og jeg er allerede nu ved at være rigtig godt træt af... Mareep! Men
Det kunne være meget sjovt at se, om vi kan fange den. Jeg tror lige, vi kan give den en til, uden at den dør. Måske en til, faktisk. Ja, okay. Så skal vi prøve at bruge en pokeball. Hvad skal vi bruge? Er det en ultraball, vi er ude i? Det er det vel. Jeg ved ikke. Det er sikkert dumt. Men vi prøver. Og så ser vi, hvad vi får. Om vi får den eller ej. Noget siger mig, at vi får den, ja. Nå, skal vi lige kigge på, hvilken størrelse den er. Det er en pygmæ. Så vi faktisk allerede nu fået to pygmæer i det her afsnit. Og jeg har ellers lige haft så travlt med at sige, at det bliver næsten en umulig opgave. Men det gør det sikkert også, hvis vi skal have nogle ordentlige pokémoner. Men nu har vi i hvert fald to pygmæer og to andre pokémoner, der er sådan forholdsvis små. Så det er jo egentlig en meget udmærket start. Men jeg sagde kort, hvad jeg havde tænkt mig, at jeg skulle. Og, eller jeg sagde ikke, hvad jeg skulle, men jeg havde en idé om, at jeg gerne ville lave et eller andet. Men vi skal ned i en grotte. Det er måske ikke det mest interessante, men vi skal ned og prøve at se, om vi kan finde et fossil. Ja, I hørte rigtigt. Vi skal ned og prøve at se, om vi kan finde et fossil. Så vi skal lige over til huset måske, og så finde en grotte. Det skal nok blive sjovt. Sidste gang, vi spillede Pixelmon, der fandt vi nogle fossiler. Og jeg har lige været inde og læse på, hvor man finder dem, og man finder dem mellem lag. Og jeg tror faktisk, det der var en pygmæ eller abra. Den virkede i hvert fald ualmindelig lille. Nå, men de er mellem lag 20 og 50 og i grusbunker. Så er vi ellers mere eller mindre klar til at begive os afsted mod en grotte. Og så forhåbentlig finde en... Hvad kalder man? Et lille fossil. Sådan der. Så har vi lige en pickaxe mere, og så giver vi os ellers i kast. Jeg har lavet en lille grotte, eller en mine her ned. Der kan vi vel i princippet godt starte ud med at gå ned, og så måske prøve at se, om vi kan finde en åbning, en grotteåbning på et eller andet sted, hvor det er, at vi kan finde noget gravel, og så eventuelt fjerne det. Og de går tre forskellige veje her. Jeg har ikke gravet en fjerde endnu, men jeg mener bestemt, at der var en grotte den her vej. Så var der en grotte, yes. Og den slutter mere eller mindre her. Og det er også for lavt nede. Men det kunne være, at den gik op igen. Det kan godt være, at det var en anden grotte, jeg havde i tankerne. Noget kunne godt tyde på, at det kunne være her, jeg havde i tankerne. Der er i hvert fald en grotte. Og så er det egentlig bare med at finde noget gravel og kigge bag ved det. Vi skal dog lige lidt højere op, som I kan se, så er vi på layer 17, og de var mellem 20 og 50. Så... der er faktisk en spawner der. Den har jeg ikke engang spottet. Nå, lad os lige se, om der ikke skulle være et eller andet fedt i kisten. Jeg tvivler dog stærkt på, at der spawner Pixelmon-relaterede ting. Vi kan ikke rigtig bruge et name tag til noget. Vi kan ikke rigtig bruge en CD. Vi tager dem bare alligevel, tænker jeg. Det er ikke, fordi vi har brug for de her ting. Jeg fandt noget gravel, men jeg tvivler stærkt på, at der er noget bag ved det. Det var der ikke. Det ville jo være meget rart, hvis de bare også spawnede tilfældigt, men at der var en større chance omkring gravel. Det ville jo være rigtig rart. Men det gør de tilsyneladende ikke. Det er kun omkring gravel. Og det er jo ikke lige det, der spawner allermest af. Men nu er fossiler jo rimelig sjove, så det er egentlig bare med at prøve at se, om man ikke kan finde det. Hvad level er vi på? Er vi på nogle 30? Sikke dejligt syn. Jeg har spottet noget gravel. Det er altså sjældent, man siger det. Det er dejligt at få det gravel. Men det siger man altså i Pixelmon. Og det er altså super fedt. Så lad os da håbe, vi kan finde et fossil her. De er jo ret sjældne. Og det er måske også lidt usandsynligt, at jeg finder en. Men man har lov at håbe. Og det er rimelig meget gravel. Og jeg har lige altså gravet rigtig meget rundt i håb om at finde noget gravel. Og så kommer jeg tilbage, og så ser jeg den her grusbunke. Så er jeg sådan, at okay, det er fedt. Det er på det rette lag. 28, så der er chance for, at de spawner her. Så lad os da håbe på det. Det ville være rigtig rart, hvis jeg havde en enchanted skov eller et eller andet. Så det kan godt være, det er noget, jeg måske skal arbejde lidt hen imod og få lavet et enchanting table.
Men så skal vi altså have dræbt en masse af de der miltanks. Jeg tror, de hedder miltank. Men ja, det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Der er nogen, der har enchanting table, men jeg tror ikke, de har et fuldt setup eller noget endnu. Det lader ikke til, der er en, et fossil her. Desværre, men nu har jeg da en masse gravel på mig. Jeg behøver ikke rigtig at lyse op, fordi der kan ikke rigtig spawne noget. Men alligevel, det er mere tanken bag. Jeg har så småt givet op med at skulle finde et fossil i dag. Så det kan godt være, at det bliver på et andet tidspunkt. Men så lad os da i hvert fald lige få smidt scenen her op. Og så få smidt vores første batch herind. Woohoo! Vi har fundet et batch. Woohoo! Det skal fejres. Eller vi har ikke fundet det. Vi har klaret vores første gem. Men vi kan faktisk godt lige gøre noget mere i forhold til det der med at skulle lave eller finde et fossil. Vi skal nemlig også have lavet en fossilrenser, og lad os da lige få lavet sådan en. Så har jeg fået sparket liv i de fleste af de ting, vi skal bruge. Vi mangler en sidste ting, som er et stykke obsidian. Så vi hopper lige ned i min mine, eller vores mine, vi har her. Og jeg tager lige en spand med vand med, sådan, så vi kan lave noget obsidian, hvis der, ikke lige skulle være noget. Men det er jeg ret overbevist om, at der er. Og så har vi egentlig nok til at kunne lave en fossilrenser. Og så skulle vi meget gerne finde et fossil næste gang. Eller i hvert fald på et tidspunkt. Men så har vi i hvert fald muligheden for at rense det, hvis vi skulle finde det. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at vi ikke lige fandt et fossil i dag. Men vi fik i hvert fald klaret vores første batch. Og det er jo meget lækkert. Vi skal lige se, om der ikke... Hvad gør vi? Vi gør vel sådan her. Okay, det gjorde vi ikke. Det var måske ikke så smart. Hvad gør vi så? Så gør vi sådan her, og så håber vi på det bedste. Tænker jeg umiddelbart. Vi skal også lige passe på, at vi ikke falder i lava. Okay, hvordan gør vi så det bedst muligt? Sådan der. Og sådan der. Så har vi faktisk sikret det her stykke obsidian. Det var super godt, at jeg huskede det der stykke. Eller den der spand med vand. Når jeg så ikke kan finde ud af at bruge den ordentligt. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Sådan der. Så har vi et stykke obsidian. Og så har vi egentlig muligheden. Eller så har vi alle de fornødne ressourcer til at lave vores fossilrenser. Sådan der. Så er vi oppe af minen igen, og så skal vi egentlig bare samle den. Og det bliver da lidt interessant at se. Den her, den hedder top. Og den her hedder base. Og det der, det er så... Nå, vi mangler lige at lave den der sidste del. Det er selvfølgelig lidt fjollet at forsøge at samle den, hvis vi ikke har alle delene helt endnu. Vi har noget redstone herover. 4 stykker. Og sådan der. Vupti. Og display. Jeg tror, at det er sådan her, man samler den. Der. Fossil machine. Den er rimelig overbevist om, at man kan rykke rundt på. Hvis ikke, ja, så er det bare surt. Men det er så der, man putter sit fossil ind, når man har engang har fundet en. Og ja, det gør vi. Vi finder nogen snart. Det er jeg overbevist om. Men så vil jeg egentlig lige... Sige tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide videoen, er I mere end velkomne til at smide et like. Og i sidste afsnit, der spurgte vi, om I havde nogle forslag til et navn til min og Dunes team. Og vi har ikke rigtig fundet nogle forslag nu, som vi føler er lige det rette navn. Så hvis I har nogle flere forslag, så er I selvfølgelig mere end velkomne til at smide dem her. Fortsat på denne her video. Men vi ses næste gang. Hej hej.